Hjælp, min forældres skilsmisse ødelægger min fødselsdag. Min mor er det min 13-års fødselsdag, og selvom jeg burde glæde mig, så gør jeg det overhovedet ikke. Mine forældre blev skilt for et år siden, og nu kan de ikke være i rum sammen uden at skændes. Derfor planlægger de hver deres fødselsdag for mig, og jeg har det som om, at de nærmest konkurrerer om, hvem der kan lave den bedste fødselsdag. Jeg føler overhovedet ikke, at det handler om mig og hvad jeg har lyst til. Jeg føler, at det hele handler om dem og deres lorteskilsmisse. Hvad skal jeg gøre? Nu kan du vælge, hvem der skal svare på dilemmaet. Tryk på en af videoerne og hør nogle gode råd. Skynd dig lidt.